Dette er en introduktion til Martinus' samlede værk, bestående af symboler, bøger og foredrag, udgivet under den fælles titel Det tredje testamente. De tekster og forklaringer, du nu vil blive præsenteret for i denne film, er baseret på Martinus' kosmiske analyser i hans værk, Det tredje testamente. Martinus' egne originale forklaringer på de kosmiske symboler, som du også kan se, kan du finde i hans bøger, til eksempel Det evige verdensbillede og i Livets bog, bind 1-7. Martinus, forfatteren til Det tredje testamente, levede i Danmark 1890 til 1981. I påsken 1921 oplever Martinus en åndelig indvielse. Han beskriver, at en lys levende Kristusfigur går ind i og derefter bliver et med ham, hvorefter det er som om, at dette lys udgår fra ham selv. Der sker også dette mærkelige, at Martinus fra dette øjeblik af får direkte svar på alle de spørgsmål, han kan nå at stille i sit eget hoved. Martinus oplever, at alt i verdensaltet er udtryk for liv, og han oplever sin egen og alle levende væseners højeste identitet som guddommens ånd og legeme. Denne oplevelse og uafbrudte strøm af viden er kilden til det tredje testamente. Martinus var således fra starten af sin mission fuldt bevidst i, at de kosmiske analyser udgjorde opfyldelsen af Kristi profeti om talsmanden, den hellige ånd, der skulle komme. Men det var først, da værket var færdigt, altså kort før sin død, at Martinus gik ud og offentliggjorde værket under sit rigtige navn. De følgende introduktioner til de kosmiske symboler fremgår af denne lille brochure, Et vindue til evigheden, som den kaldes, som kan downloades frit på internettet og eller sendes. Livets mysterium. For den, der ikke kender sig selv helt til bunds, er livet en gåde. Kendskabet til den fysiske verden og vores egen organisme kan jo ikke besvare de evige spørgsmål. Hvem er jeg? Og hvor kommer jeg fra? Og hvor er jeg på vej hen? Intolerance er uvidenhedens kendetegn. Uvidenheden om vores eget livs mysterium har jo konsekvenser, såvel for os selv som vores næste. Det gør det ofte svært at forstå vores medmennesker og deres opfattelser, når de afviger alt for meget fra vores egen. Der opstår lidt intolerance mellem individer, folkegrupper og nationer, som man ser symboliseret ved de to stjernefigurer. Med de der følgende konflikter og krige, som symboliseres ved branden på jordkloden her. For at forstå sine medmennesker, så må man først forstå sig selv. Men problemet er, at denne forståelse, altså løsningen på livets mysterium, kræver et evigt verdensbillede. Alle levende væsener er udødelige.
Bag vores fysiske organisme findes den usynlige bevidsthed, det vil sige vores tanker, følelser og forestillinger. Bag disse findes selve livet, vores evige, uendelige jeg. Som på symbolet her, symboliseret skaberen, den øverste hvide trekant, altså det levende i os, det immaterielle, evige og ubegrænsede. Det er ikke sammensat af mindre dele, som alt det skabte, timelige og forgængelige i livet. Derfor kan det ikke opløses eller forgå. Det er udeleligt, ubegrænset og evigt. Den hvide trekant symboliserer således dette ophav til alt det skabte, vores evigt levende jeg, skaberen. Den violette i midten symboliserer skabeevnen. Jegets evige evne til at synliggøre sin ubegrænsede natur i tid og rum symboliseres altså her. Og nederst det skabte område. Den nederste del med de lodrette farvefelter symboliserer vores timelige oplevelsesredskaber, det vil sige vores organisme og bevidsthed, som forandres og udvikles fra liv til liv. Denne skabte del er primært af åndelig natur. Den fysiske krop er blot et midlertidigt redskab for oplevelse af livet i den materielle verden. Vi lever således primært i den åndelige verden, selvom vi i øjeblikket kun er bevidst i den fysiske verden. Når vi sover, befinder vi os på det åndelige plan, ligesom når vores organisme for en tid er gået under. Symbolets øverste dele betegnes i det tredje testamente som over, og den nederste som underbevidstheden, der altså består af både dags- og natbevidstheden. Verdensaltet er et evigt uendeligt levende væsen. Livet udgør altså et universelt evigt princip, ens overalt. Gud og de evige gudebørn deler den samme grundanalyse, altså et evigt treenigt princip, som vi skal se nu. Når vi kender os selv, oplever vi os som et med det samlede, evige og uendelige levende verdensalt, Gud. Cirkelformen symboliserer, at Gud og gudsønnerne er evigt forenet. Den hvide cirkel på symbol 8 symboliserer jeget, vores evigt inderste kerne og faste på. Det er ophavet til al skabelse og forandring i verdensalt. Gud findes i alle og synliggør sig gennem alle. Her symboliseres det evige jeg med en cirkel. Vi har alle samme fader. I Gud lever, rører, så er vi. Alle uden undtagelse. På den violette skive, det næste, symboliserer, at ligesom hullerne i en kugleformet lampeskærm fordeler det samme lys i flere stråler, så opspalter også moderenergien med violet farve til synlædende den ene, altså evigheden og uendeligheden, til de mange, det vi kalder tid og rum. Mens den sidste farvede cirkel symboliserer det evigt skabte og evigt skiftende timelige i livet. Hertil hører altså bevidstheden og den materielle verden. Disse tre evige principper, skaberen, skabeevnen og det skabte, udgør et udeligt princip, som det ses i det næste symbol. For med det evige aspekt forbundet med det timelige aspekt, kan vi så begynde at skue den guddommelige verdensplan. Den guddommelige verdensplan. Alle de levende væsener har ligesom Gud et evigt jeg, der overlever enhver skabt ting. Da vi er udødelige, drager vi altså nytte af alle vores erfaringer fra liv til liv. Alle oplevelser bliver på den måde i sit slutfacit til nytte og glæde for alt og alle. Den guddommelige skabelsesplan udfolder sig fuldstændigt kærligt, logisk og planmæssigt. For at skabe oplevelse kræves der kontrast. De største bevidsthedsmæssige kontraster i livet er behag og ubehag, eller det vi kalder ondt og godt. For at kunne opleve det ene, må man også opleve det andet. Så set ud fra evighedens perspektiv er lidelse og smerte et ubehageligt gode. Vi overlever alle mentale kontraster og drager fordel af dem på sigt. I den fysiske verden skabes således kontrasten af mørke og ubehag. I den åndelige verden derimod oplever vi kontrasten af lys og alkærlighed. Og på den måde opstår livets scene,
Den evige oplevelse sker altså via seks tilværelsesprincipper, vi ser her. Det er planteriget med rød farve, det er dyreriget med orange farve. Det er det rigtige menneskerige, det kommende rigtige menneskerige med gul farve. Det er visdomsriget med grøn, den guddommelige verden med blå og salighedsriget symboliseret med den lys indigo farve her. Her foregår livets evige vekselvirkning mellem Gud, den hvide stjerne og strålefeltet, og gudesønderne, som er symboliseret her ved cirklerne yderst. Det er altså alle de levende væsener til sammen. I planteriget, for at forklare om de enkelte riger, det er der vores mættelse af lyset og begæret efter kontrasten leder os fra alkærlighedens lyszoner til den fysiske verden. Det er i planteriget, at tilpasningen til livet i den dræbende principsfære begynder. Den nye bevidsthed gennemgår her sin allermest primitive fase, altså kun med evne til at ane forskel på behag og ubehag. Dyreriget, det var jo den orange farve, opstår jo altså via naturens påvirkning af plantevæsenet gennem årtusinder af år, så opstår jo organer for dagsbevidst oplevelse på det fysiske plan, hvorved plantevæsenet faktisk er blevet til dyr. Tilpasningen til det drevende princip kan vi jo alle tydeligt iagttage i udviklingen for plantet til dyret med deres angrebs- og forsvarsredskaber. Dyret må jo overvinde eller flygte fra fjenden. Dets organisme er føde, og det må derfor beskytte sig med alle midler. Det er altså selvopholdelsesdriften, der her bliver stimuleret i allerhøjeste grad og kulminerer i dyret. Men med overgangen fra dyr til menneske sker noget. Det jordiske menneske er jo stadig bevidst i sin fortid. Det er delvis et dyr og lever også i høj grad under dyrets livsbetingelse, at magt er ret. Selvom de humane verdensreligioner i tusinder af år har stimuleret menneskene bort fra brugen af det dræbende princip, så er de humane evner stadig en langt yngre udviklingsdato. Det kræver nemlig sin tid at udvikle sig fra selviskhed og overlevelsesinstinkt til det modsatte, det kærlige, tilgivende sindelag. Men det er en proces, der sker automatisk ved, at vi høster, som vi sår. Det er jo netop den her drabsmoral, der fører til vores egen lidelse, hvilket skaber længsel efter kontrasten, altså det humane. Med tiden opstår modtagelighed for alkærlighedens ideal og intellektuel forklaring. Og vi kommer til forklaring af det næste, det gule rige, menneskeriget. Formålet med det tredje testamentets evige verdensbillede er jo at vejlede menneskeheden gennem det sidste stadie af overgang fra dyr til menneske. Vi er ved at blive født ind i et nyt rige. Det er jo intellektet, som vi har udviklet i kampen for tilværelsen, som også muliggør, at vi kan forstå den her mere avancerede opfattelse af selv og verden. Med harmonisering af hjerte og forstanden, så åbnes den uendelige kosmiske bevidsthedshorisont. Der er vi blevet færdige mennesker i Guds billede og beboer i det rigtige menneskerige, ja, symboliseret med Guds farve, hvor alkærligheden er praksis. Herfra fortsætter rejsen gennem de næste evige kærlighedszoner, vi ser her på symbolet, symboliseret med grøn og blå og lys indigo, hvor det evige kredsløb kulminerer i lys og lykke kontrasten. Det er altså et evigt princip. Det er en universel verdensplan, der gælder for såvel de store som de små væsener i livet. Så det fysiske verdensalt er med andre ord opbygget som et stort urværk af liv inde i liv, nedad og opad i det uendelige. Alt passer sammen som tandhjulet i et rigtigt urværk. Universets myriader af levende væsener i mikro-, mellem- og makrokosmos har altså den samme enkle, evige grundanalyse. Den ydre forskellighed afspejler blot variationer over livets seks tilværelsesprincipper. Og vores eget makrovæsen, jordkloden, der altså også er et levende væsen, er også på vej mod sin egen kosmiske bevidsthed, symboliseret her ved den lille stjernefigur. Dets kosmiske fødsel inden for de næste 3.000 år udgør således overgangen til det fuldkomne menneskerige på jorden. Det er i Guds rige, hvorefter er retten og ikke magten afgør alle anliggender imellem menneskene. Vi skal nu se de to symboler, som Martinus valgte at placere på for- og bagsiden af sit værk, hvilket ikke er tilfældigt. Vi ser først symbolet mørket for mørket i livet. Det dræbende princip. Det er den orange bue og sværet, som vi kan se, der udgår her fra venstre, symboliserer en mørk handling, der kommer ind over individet, symboliserer her med den hvide trekant.
Her på symbolet ser vi, at der svares med hævnens princip. Det er jo det andet sværd, der vender opad. Vi kender det formuleret i det gamle testamente med ordene øje for øje og tand for tand. Vi ser også her, at vi høster, som vi sår fra liv til liv. Med det kosmiske syn ser man nemlig, hvorledes vi selv skaber vores skæbne fra liv til liv. Det er de orange firkanter her på symbolet. Afbrudt af hvileperioder i de åndelige verdener, symboliseret her med de gule, lyse firkanter. Det har jo det dræbende princip, vi altså lever under, har altså voldsomme konsekvenser. Det er krig, politiske og religiøse kampe, fattigdom, sygdom, nød. Alt skyldes uvidenhed om det evige liv og skæbneloven. Man tror faktisk i dag, at man kan så krig og høste fred. Men først efter, at man har høstet lidelserne, fødes den rigtige forståelse af livets kærlighedslov, som jo er formuleret af Kristus. Elsker eders fjender, velsigner dem, som forbander eder, gør dem godt, som hader eder, og beder for dem, som krænker eder og forfølger eder. Kødspisning er til et yderligere eksempel på, at menneskene ikke ved, hvad de gør. For al lidelse, som vi påfører andre levende væsener, både store og små, vender tilbage til os selv. Vulkanen på symbolet symboliserer til eksempel naturkatastrofer og viser, at vi ikke er helt beskyttet i forhold til det makrovæsen, jorden vi selv lever på. Vi er jo selv også et makrovæsen i forhold til vores egen organisme. Og hvis vi byder den ringe kår, ja, så fødes vi i ydre naturområder med tilsvarende ringe eller direkte farligt miljø. Men selv under mørkeindvielsen i det dræbende princips sfære, er vi omgivet af alkærligheden, som vi ser med strålekloerne yderst. Den modtagelige sjæl kan altid finde vejledende lys, der viser vej ud af mørket. Vi skal nu se det symbol, der er på forsiden af Martinus' værk, det tredje testamente, som symboliserer lyset og det livgivende princip. Det er jo det nye testamentets alt tilgivende moralprincip, som er symboliseret. Det er jo selve målet med udviklingen. De to forbundne hænder her symboliserer, at det kærlige menneske møder fjendskab. Det er jo den orange bue, der kommer fra venstre, med venskab, altså den gule bue til højre. Og på den måde skaber en lys og lykkelig fremtid for sig selv og sin næste i dette og i fremtidig liv. Og det var jo de firkantede felter nederst. Vi ser, at det bliver iblandet mere og mere gul farve, altså humanisme. For hver lidelseserfaring bliver vi mere og mere medfølende, indtil vi til sidst kunne ende at gøre det gode, som Kristusvæsenet på symbolet er. Så nederst på symbolet ser vi i virkeligheden det kosmiske livssyn. På den sorte baggrund er det symboliseret med de mange jordliv. Det er jo skæbneloven og udviklingen fra dyr til menneske. Vi ser, at det tredje testamente faktisk underbygger, forklarer og fører det nye testamentets moralprincip i bevis. Målet med de mange jordliv er at lære os at elske Gud over alting og vores næste som os selv. Det er målet med udviklingen at blive til mennesket i Guds billede efter hans lignelse. Vi høster, som vi sår. Symbolet her viser vores kosmiske, stråleformede evighedslegeme, der altid er i perfekt balance, symboliseret ved korsformen. Det er altså upåvirket af enhver død og lemlæstelse af vores midlertidige, skabte, åndelige og fysiske legeme. Så al energi bevæger sig i lovbundne kredsløb. Man ser her, hvordan hver tanke og handling bevæger sig i små og store kredsløb tilbage til os selv. Det er jo trekanten og det levende jeg. Det evige nu. På symbolet ser vi jo, hvordan skæbnebuerne knytter det ene liv sammen med det næste. Vi lever altså i her og nu på en gang i forhold til både fortid, nutid og fremtid. Vores handlinger i dag, det er feltet i midten under trekanten. Trekanten, det er jo jeg. Disse handlinger bestemmer altså kvaliteten af vores fremtidige liv. Det er det grønne felt i fremtiden. Ligesom vores bevidsthed og vores krop i dag er konsekvensen af fortidige tanker og handlinger. Det er altså det gule felt for fortiden. Men vi kommer kun til at opleve det ubehag, som vi stadig kan nænde og skabe for andre. Det vil altså stadig sende ud selv.
På den måde er princippet syndernes forladelse en virkelig kosmisk realitet i verden. Den fysiske organisme er blot et udskifteligt redskab for oplevelse af livet i den fysiske verden. Når dette redskab er blevet slidt op, hvad enten det er naturlig eller unaturlig årsag, så bliver det uegnet for livsoplevelse og udskilt ved en proces, vi kalder for døden. Denne død er i virkeligheden en fødsel til det åndelige plan, hvor vi oplades af lyse oplevelser og hvile, indtil vi igen inkarnerer. Der findes således ingen død. Men hvordan vil det gå det nu til? Ja, vi skal her se reinkarnationsprocessen illustreret. Det var heller ikke let for fortidens mennesker at forstå tanken om reinkarnation. Vi kan for eksempel i Bibelen læse Nikodemus, der spørger Jesus, hvordan kan et menneske fødes, når det er gammelt? Det kan da ikke for en anden gang komme ind i sin mors liv og fødes. Så vi kan godt forstå, at der skulle gå tusinder år, før menneskene var intellektuelt modne til at kunne tage imod sådanne analyser. De nederste store cirkler symboliserer en mand til venstre og en kvinde til højre, midt i paringsaktens kulmination. Under denne her midlertidige saligopslevelse, det er symboliseret med den her flammende ild imellem væsnerne, der er parterne altså på bølgelængde med det åndelige plans højere vibrationer ovenfor. Det er således, at der skabes kontakt, det er de der indigo linjer, til et individ på det åndelige plan, den øverste cirkel, der skæbnevæssigt passer med disse forældre. Forelskelsestilstanden lyser op i mørkets sfære og garanterer således samtidig genfødslen ind i mørket. Forelskelsens sympati er jo højst begrænset. Det er en hormonstimuleret tilstand, der let skaber kamp og rivalisering om besiddelse af det modsatte køn. For et rendyrket han- eller hunvæsen er alkærligheden organisk umulig. Virkelig næstekærlighed er ikke et spørgsmål om vilje, men om væsenets sympatiske anlæg. Kristus er eksemplet på en fuldkommen kærlig og tilgivende tilstand. Trods sin kulminerende lidelse på korset, så kunne han jo bede for sine bødler. Han kunne sige, tilgiv dem, til de ved ikke, hvad de gør, som vi kan læse i Lukas evangeliet, 23-33. Evnen til at elske sin næste, uanset køn, hviler således på et organisk grundlag. Det hviler på samspillet mellem det levende væsens maskuline og feminine pol. Der er altså kosmiske årsager til både den seksuelle tilstand og den ægte, færdige, menneskelige tilstand. Her ser vi det åndelige forældreprincip. For mennesket er ikke ladt alene under hele den her udvikling fra dyreriget det orange felt til menneskeriget det gule. Ligesom børn bliver kærligt passet og opfostret til, de kan klare sig selv, så får menneskeheden vejledning fra oven gennem et åndeligt forældreprincip, kaldet verdensgenløsningsprincippet. Guddommen, her symboliseret med den hvide stjerne i toppen, fører altså alle de levende væsener opad og fremad ved hjælp af dette åndelige forældreprincip, altså strålerne her. Så under udviklingen fra lavere til højere bevidsthed, det er jo trappefiguren, der symboliserer udviklingen, der får vi idealer og forskrifter, der er genialt tilpasset det udviklingstrin, vi befinder os på. Vi ser her Guds ånd over vandene, som det som andet er udtrykt i Bibelen. Guds almægtige og alkærlige bevidsthed gennemtrænger alle dele af verdensalvet med sin fuldkomne manifestation og skabelse, det flammende kors. Verdensalvet lever og tænker. Altet er gennemstrømmet af liv og tanke. Tanker, der viser sig som kosmiske verdensimpulser, der danner fundament for de forskellige kulturepoker, vi kender. Dobbeltcirklen symboliserer jorden og dens menneskehed her midt på symbolet. Den er altså i kontakt med tre kosmiske tanke- eller verdensimpulser. Vi ser nederst med den mørke farve. Det er naturmenneskenes bevidsthed og kultur. Vi ser også et stort felt i midten. Det er den, der har givet næring til menneskene på trostadiet og som har stimuleret menneskehedens samlede kulturmanifestationer i den periode. Den traditionelle opfattelse af det gamle og det nye testamente hører for eksempel ind under denne gamle verdensimpuls. Vi ser også kloden i kontakt med et felt øverst. Både materiel og åndelig videnskab, internationalisme, moderne kunst, arkitektur, teknik og musik, moderne musik og ligesom faktisk de ulykkelige ægteskaber og den deraf følgende misære med sindssygdom og seksuelle abnormiteter
politiske omvæltninger. Alt dette vidner jo om en stadig accelererende åndelig udviklingsproces, som i starten også er præget irreligiøsitet. Men den her materialisme er i virkeligheden, ifølge det tredje testamente, kun et begynderfænomen. Men næstekærlighedens intellektuelle begrundelse, som vi får her i form af åndsvidenskab, der vil konflikten mellem tro og viden efterhånden forsvinde, og menneskene vil igen med både hjerte og forstand få kontakt med livets åndelige side. Vi skal nu se tre symboler, der viser udviklingen fra dyr til det færdige menneske, hvorledes den her udvikling også afspejles i den større globale udvikling fra nationalisme til internationalisme. Det første symbol her, symbol 24, symboliserer nationalismen. Det er jo dyrerigets kendetegn af magt og lige med ret. Et talent, der er indødt til automatik i dyreriget og gennemsyrer relationerne mellem mennesker og nationer på alle niveauer. Verden er altså inddelt i nationer, vi ser de forskellige felter. Det ser næsten ud som en organisme, ikke? Med forskellige organer. Nationer, der kollektivt monopoliserer naturens rigdom. Regeringer i de forskellige lande, det er jo pilene, stræber hovedsageligt efter økonomisk og militær magt. De praktiserer stadig i høj grad det dræbende princip i form af hævn og straf. Vi ser de orange stjernefigurer i såvel det ydre og såvel, som det indre retspraksis. Det er både retsvæsenet og krigspolitik. Men vi skal nu i det næste symbol se, hvordan denne verden føres frem til ægte humanisme og fred. Altså, tak med strålerne fra den hvide stjerne i øverst. Og vi ser her processen, hvordan det her går til. Hvordan menneskene føres frem til fredshed. Det sker nemlig ved, at også nationernes handlinger er underlagt skæbneloven. De dyriske tilbøjeligheder forstærker altså en speciel slags udstråling. Vi ser her den tykke orange skorpe, som udtryk for den, der tiltrækker en tilsvarende mørk lidelseskarma. Det er jo flammerne. Vi høster, som vi sår. Det gælder altså både det store som det små. Feltene til højre og venstre symboliserer denne karmas forskellige kvalitet. Vi ser til venstre den hurtige død, som jo kan komme som en virkning af vores egen drab på dyr og andre individer. Og vi ser til højre symboliserer den langsomme lidelseskarma i form af livslange lidelser, invaliditet, sygdom med mere. Det kan i virkeligheden er værd. Vi ser også den femtakkede stjerne, der symboliserer det religiøse princip, hvormed Gud fører menneskene fra de her tilstande frem til alkærligheden via de humane religioner. Det er jo det gule felt. Men efterhånden i form af ren videnskab, altså åndsvidenskab, det hvide felt. Vi ser allerede mange kendetegn, mange humane resultater af hele den her proces. Ja, det er jo alle form for omsorg, undervisning, kunst, arkitektur, litteratur, videnskab og teknik. Alt det her symboliseret i cirklens blåtfarvede felt. Det er nu her i det sidste symbol, slutresultatet. Vi ser det fuldkomne menneskerige, Guds rige på jorden. Det er selve målet med udviklingen og alt det, der omgiver os. Vi har jo også i kristendomsundervisningen måske lært om en ny himmel og en ny jord. Altså et fredens og kærlighedens rige, der skulle opstå på jorden. Det tredje testamente bekræfter faktisk, at det vil ske. Dog ikke som et mirakel fra den ene dag til den anden, men simpelthen via gradvis udvikling. I det kommende, fuldkommende kærlighedsrige på jorden, er nationerne blevet regioner med hver deres særpræg. Vi ser det her. Grønne felter er lidt forskellige. Hele vejen rundt. De tidligere religiøse forestillinger, det er jo det der med det gule og orange, er blevet aflyst af viden om Gud og udviklingsgang. Det er den hvide farve. Denne viden forener altså menneskene i deres forskellighed, og bliver derfor det åndelige grundlag for kærlighedsriget på jorden. Vi ser verdensregeringen, den gule sol, i midten, som i starten bliver ledet af de ypperste repræsentanter inden for hver deres kompetenceområde, indsat ved hjælp af frie valg. Efterhånden kan denne her regering faktisk sammensættes af kosmisk bevidste væsener med blå stjerne. Vi kan også nævne sådan lidt summarisk. Andre faktorer, der vil præge det ved afrustning, selvfølgelig med en verdensstat, som bliver alle udfordringer, jo ikke mere udenrigs, men kun indrigspolitiske. Så en verdenspoliti vil være nok til i starten at virke som garanten for sikkerhed. Det vil også være et højeste lov- og retsvæsen. Et retsvæsen, der kan kende forskel på forbrydelse og abnormitet. De kender altså til udviklingen og anvender udelukkende humane opdragelses
metoder og hjælpemetoder. Det var også afskaffelsen af pengene, også et centralt punkt. Afskaffelsen af penge og privat ejendom. For forretningsprincippet, som jo i fortiden gjorde det muligt, fuldt lovligt at bedrage sig til en større værdi for en mindre værdi, er altså her afløst af et guddommeligt forretningsprincip. Lige værdi for lige værdi. Og Martinus beskriver, at arbejdskvitteringer vil blive indført som betalingsmiddel i stedet for pengene. Det er altså tiden. Men der vil også være en fond, som vil udgøre betaling for barndomsperioder, alderdoms- og sygdomsperioder. Det er jo ikke alle, der kan arbejde, og vi kan ikke arbejde altid. Maskinerne vil også være et centralt punkt, fordi vi jo frigør menneskerne fra den bibelske forbandelse. I dit ansigt sved skal du æde dit brød. Vi får tid til udvikling af ånd, kunst og human kultur. Retten bestemmer over magten på alle områder. Verdensstaten bliver altså ledet af intellektualiseret følelse og humaniseret intelligens. Det er det, vi kalder næstekærlighed. Således bliver Bibelens ord om én hjort og én hyrde, altså et folk med én Gud og én sand religion, opfyldt her på jorden. Martinus beskriver ikke så meget det kommende, som er skjult for os, men hjælper os mere til at se det, vi ikke kan se her nu. Vi skal her har han lavet et lille hjælpesymbol, der skal vise forskellen mellem det materialistiske verdensbillede og det kosmiske evige verdensbillede. Den dominerende nutidige syn, det dominerende nutidige syn på verdensalder, det er jo en slags dødskult. Flere og flere mennesker ser jo kun det materialistiske aspekt af virkeligheden. Med det materialistiske perspektiv kan vi skabe geniale, praktiske, tekniske hjælpemidler. Men det giver os kun lidt, eller for at sige ingen kundskab om det levende og den psykiske side af livet. Mange tror måske, at livet er identisk med materien. Og ja, så tror man jo i virkeligheden på døden. Og med dette fysiske perspektiv på livet, så virker det naturligvis naivt at bede. Og denne funktion, altså at bede til nogen Gud, er derfor. Vi ser her det levende åndelige verdensalt. Vi ser, at spørgsmålstegnet med hensyn til det åndelige verdens eksistens her er afløst af symboler for vores overbevidsthed. Det er altså det evigt immaterielle jeg, trekanten. Og det lige så evige skabeevne. De åndelige verden er her taget med og markeret med gul, grøn, blå og en lys indigo farve. Det udgør Guds primære bevidsthed. Alle væsener har været igennem mørkets kulmination, når de er heroppe. Mørkets kulmination, som jo fandt sted i de fysiske verdener med rød og orange farve. Således opretholder også Guds bevidsthed i en evig kulminerende almagt og alkærlighed. De færdige mennesker i Guds billede er altså Guds højeste redskaber for at styre og lede skæbnedannelsen i det underliggende, endnu ufuldkomne fysiske verden. Vi skal her på det sidste symbol i denne her præstation se, hvorledes det er forklaringen på bønnen. Bønnen er altså en kosmisk realitet. Det er en åndelig samtale. På højre del af symbolet her, så ser vi igen det kosmiske perspektiv på verdensalt. Det er jo altså, at det verdensalt er lige Gud. Vi befinder os alle i centrum af denne her altomfattende organismes bevidsthed. Vi er altid rokkeligt organisk knyttet til Gud. Det er derfor, vi altid kan kommunikere med den åndelige verden, også når vi befinder os i en fysisk organisme. Det er jo den her samtale med den åndelige verden, som vi ser udvikle sig. Og i virkeligheden helt fra dyrets skrig ud i det ukendte, frem til den bevidste samtale med Gud, som vi kender fra Kristus, der udtaler, I skal bede og aldrig blive trætte. Felterne her øverst til venstre symboliserer stadierne i gudstyrkelsen. Vi ser jo flere gudstyrkelse først, vi ser et guds religion, monoteismen. Vi ser den ateistiske tilstand, som præger nutidens verden, og vi ser til slut det færdige menneskes dagsbevidste kontakt med Gud. De jævnbyrdige grønne og gule farver her til sidst, bag ved trekanten, symboliserer, at dette menneske har en fuldkommen balance mellem intelligens og følelse. Hvordan går nu en sådan kommunikation til? Jo, vi ser her nederst til venstre de åndelige skytsengle symboliseret. Det er jo Guds lytteorganer, altså de gule trekanter her, der opfanger selv det mindste suk på det fysiske plan og formidler svar og hjælp. Det er altså i den grad, evnerne rækker til, så kan vi alle sammen agere skytsengle for vores medmennesker ind imellem inkarnationerne.
Vi ser her forskellige aspekter af denne her uafbrudte vekselvirkning mellem det åndelige plan, som udtrykker som bøn. Det er jo også skabende menneskets inspirationstilstande, altså de får inspiration for det åndelige. Det anvendes af medier, og det er også det endelige mål, den dagsbevidste, fuldkomne kommunikation mellem Gud og det færdigt udviklede menneske. Det er jo altså mennesket, der er et med faderen, som Kristus udtrykte. Det tredje testamente forklarer altså livet, hele livet, som en dialog mellem den evige alkærlige og allesteds nærværende fader og hans lige så evige søn og datter, i det indre såvel som i det ydre. Det uselviske tankeklima gør altså mennesket et med Gud. Med ordene, ske ikke min, men din vilje, så gør den, der beder sig, til et med Guds vilje, og oplever på den basis bønns højpsykiske magi. Gud svarer i virkeligheden på alle bønner, såvel indre som ydre. Men måske ikke altid sådan, som vi selv forstår det, det svarer jo både i det indre og også via ydre hændelser. Ny forståelse eller strømme af livskraft ind i bevidstheden kan ske, kan til eksempel være et resultat. Men denne her hjælp til at tage det sure med det søde, så udvikler vi lidt efter lidt den alkærlige tilstand. Det færdige udviklede menneske er jo i total harmoni med livet, og kan derfor udtrykke som Kristus, jeg og faderen, vi er et, som vi kender fra Johannes evangeliet, kapitel 10.